Coffee Brewer præsenterer Kaffebryggeren, en revolutionerende dansk opfindelse med verdenspatent. Fra i dag kan du gå på oplevelse i kaffens verden for en uhørt lav pris. I dagens tilbud får du vores oplevelseskasse med hele 10 kaffebryggere og dermed 10 forskellige eksotiske gourmetkaffer, der tilsammen udgør din nye kaffebar. Nu kan du invitere dine gæster på café hjemme i stuen eller på terrassen. På dit menukort kan gæsterne læse om de eksotiske gourmetkaffer, deres herkomst og smagsnuancer, og gæsterne vælger selv deres favoritter. Når kaffen smages, får gæsterne en kvalitets- og smagsoplevelse helt ud over det sædvanlige, og dine kaffer bliver som regel det helt store samtaleemne. På grund af kaffebryggerens revolutionerende teknologi, kan du nu på 5 minutter brygge ind til flere forskellige gourmetkaffer, uden at have kilovis af forskellige kaffer på lager. Og så koster det dig kun under 3,5 per kop. Se, hvor let det er. Først åbnes kaffebryggeren i toppen, og du dufter straks den ægte kvalitetskaffe, der allerede ligger i det indbyggede filter. Tryk kaffebryggeren i form. Hæld en halv liter kogende vand på bønnerne og klem lynlåsen til. Lad derefter kaffen stå og brygge i 5 minutter, så er den klar til servering. Klip hjørnet af eller riv strengen ud. Tryk let som her. Hæld godt til og skænk den dejlige gourmetkaffe. De forskellige kaffer kan selvfølgelig købes enkeltvis, så din kaffebar for få kroner let kan fyldes op igen. Benyt dig af specialtilbuddet i dag. Tag en oplevelseskasse med hjem og server gourmetkaffe for under 3,5 per kop, selv for de økologiske kaffer. Skal der kun laves kaffe til én, er kaffebryggeren den eneste rigtige løsning. Du får en ægte gourmetkaffe, samtidig med at det går hurtigt, og så har du hverken spild eller rengøring. Kaffebryggeren er desuden årets gaveidé. Prøv selv at give oplevelseskassen som den perfekte nabo eller værtindegave næste gang du skal på besøg. Den er en stensikker succes, der begejstrer hver gang. Med kaffebryggeren kan du brygge en ægte kvalitetskaffe hvor som helst. Hvorfor for eksempel nøjes med instant kaffe på båden, når du nu kan nyde en ægte friskbrygget kaffe? Kaffebryggeren er også løsningen, når I er på camping, på cykeltur, på fisketur, ved stranden eller på den lange køretur. Vil du nyde en ægte kvalitetskaffe på kontoret en gang imellem, så har et par kaffebryggere liggende parat til, når du næste gang trænger til en ekstra god kop kaffe. Nyd de nye muligheder. Tag oplevelseskassen med de 10 kaffebryggere med hjem i dag og bryg ægte kvalitetskaffe for under 3,5 per kop. Til når du har gæster, til når du har travlt og til når du fortjener at forkæle dig selv, og det skal være rigtig godt. Kaffebryggeren. Ægte kaffe. Ægte smag. Ægte nydelse.